så har jeg bare løbet cam selv. Jeg ved ikke, om tempoet bliver helt så rigtigt, fordi den er lidt bagud, når jeg trykker. Vi synger lige sammen. Nej, det er jo flot. Ja. Det er ikke rigtig flot. Hvor blev de andre? Når Blotte kommer, det mangler vi lige. Ja. Goddag, Ove, min ven. Glædelig jul. Ja, og glædelig jul. Ja, glædelig jul. Fik arbejdstjeneste i dag. Ja, det er mig. Nogen skal jo. Jeg holder jul med min beboer. Det er dejligt. Ja, det ser også så hyggeligt ud. Fordi ja, vi holder ikke jul derhjemme, så vi holder det. Ja, det er jo så fint. Ja, så det eneste vi har. Ja, så det er mit arbejde. Ja, så jeg holder det. Ja, så kan jeg tage. Ja, lige nu så venter jeg bare, øver bare, eller leger bare lidt ind til det sidste kommer der. Hvad? Vi tager glæde jul, det er den, jeg havde mig på i hvert fald. Så den starter sådan her. Bare lige, så vi fik en... her, var det det, du sagde? Mm, så vi lige fik en lille smagsprøve. Er vi klar? Jo. Okay, så prøver vi. Nej, I skal følge mig. Det var dem, der lige...
med i gruppen. Så det var altså en sang. Jeg ved ikke, om jeg kan de andre. Hvordan, hvad har du? Hvad kan du ellers i dit repertoire? Ikke nogen julesange ud over det. Nej, der i hvert fald. Nej, men noget andet. Oi. Jamen, det kan jeg. Du kan da synge. Skal vi ikke synge Dejlig og Nibbelblå? Det ved jeg ikke, om jeg kan melodien til, men men så, hvis jeg skal synge der i rigtige register, så bliver jeg nødt til at synge meget højt. Så det kan jeg nok ikke. Det kan jeg nok ikke lige. Det kan jeg nok ikke lige gøre helt. Det kan jeg nok ikke lige helt gøre så godt. Okay,